Bunden af taget er toppen af huset. Måske lyder lidt luse og skrive en rim, for det her det er jo virkelig til grin. Det meste det generer, irriterer og kritiserer, og det føles som pisk fra en skumgummislange, der bor i svømmehallen. Det føles som tæsk, eller som at spise noget tørt macaroni. Hjælp mig nu væk herfra, for jeg kan ikke klare det mere. Og nu mangler jeg. Jeg har noget blæk, og jeg kan ikke klare, eller jeg kan ikke skrive i store træk. Gå nu væk. Tomheden af rummet er midten af huset. Den her gang der får jeg pustet, selvom de små saltpastiller kan holde sig til den 6.5.2011, hvor de så vil blive alt for gamle. Meningsløs vold på tomme gader. Giv nu et hold på de udjørende flader i det mørke dunkle Danmark, som vi nu kender. Det føles som et traume, der ikke holder op. Stemmerne de siger stop, men nu må det sandelig være nok. For nu står jeg ved kanten og er ved at tage springet. Men er det nu, at jeg skal tage springet? For lyset omkring mig, det er hårdt forringet, og det er ved at gå ud. Toppen af gulvet er bunden af huset. Den her gang der lyder lidt mere cruiset, men stadig så er det til irritation, diskussion og kommission, og det ender med at blive en stor eksplosion. Men hvor er Guds mening? Masser af ting og masser af succes, der skriger efter sandheden og efter mere viden. Og tiden den går, men uret det mangler sit batteri. Og folk de går og samler med en si efter informationer, der bare ikke findes. Så mindst vi må nogensinde om dengang det var godt. Gnisten, den er rød, kun som bort. Hjælp mig nu væk herfra, for livet det er alt for kort. Det kan ikke klares, for det er så mørkt. Og gnisten i mit liv er nemlig død. Tak.